Så er vi tilbage i Aalborg til Aalborg Open 2022, tredje og sidste runde. Og med mig igen har jeg Martin Spid. Hej Martin. Hej René. Og ja, det er jo, vi er jo i gang med noget spændende discgolfer. Ja, det må man sige. Og det her, det er jo så stillingen efter tredje runde, de første 10 huller. Du er i 24 under, og 4 kast foran Christian og 6 kast foran Thomas. 5 kast foran Hjalte. 5 kast foran Hjalte, ja. Og Toke, han er med. Ja, han har haft en hård start på de første 10, må man sige. Ja. Men ja, vi skal i gang med hul 9, som er et meget kort 43 meter hul op ad bakke. Træ over det hele, som man kan se. Og en forhånd eller en anhejser baghånd. Og så skulle vi gerne lægge inden for cirklen til et pot. Det er jo banens absolut korteste hul, men ikke den nemmeste. Bestemt ikke. Christian her, og rammer det træ, som ja, man bare lige skal miss, så er du nærmest oppe. Men man kan se os dernede. Det er noget op ad bakke. Ja, det rammer også træ. Tager en kompas her, hejser den lidt, får den til at flade, og rammer også træ. Niveauet lige nu er ikke ret godt, vil jeg sige. At vi ikke kan kaste den bedre, det er ikke godt nok. Thomas får et fantastisk kick, er parkeret under kurven. Ja. Tukke til sidst her, også med en forhånd selvfølgelig. Nærmest selvfølgelig. Ja. Men også et træ. Ja. Vi ramte alle fem faktisk et træ. Thomas ramte bare lidt senere og fik et godt kick. Og vi andre har et langt pot. Ja. Har et godt bud, men lidt for meget hejser. Ja. Måske. Den fik bare ikke nok. Toge også. Lidt for lavt. Tidligt frustreret. Ja. Meget klart. Og Hjalte lå cirka her i anden runde også. I hvert fald over den side der. Okay. Jeg går ned bag ved Hjalte for at se hans linje til kurven, og der var ikke ret meget plads. Men alligevel får han smidt den lige i kugekanten. Faktisk et rigtig godt bud. Ja. Christian skal potte lidt ned ad bakke, men ellers pin high. For slet ikke givet den nok. Der må man bare sige, det er ikke helt godt nok af førergruppen. En birdie og ja, nogle lidt halvsløje pots for os andre. Så altid noget, Thomas lige kunne holde hovedet højt på det hul her. Og det er næsten lige før, man kan høre Martin Minnes stemme i det fjerne. Og for dem, der ved, hvad jeg snakker om, så ved de, hvad jeg snakker om. Det gør jeg i hvert fald ikke. Nej, og den historie tager vi en anden dag. Okay, jamen det vil jeg da se frem til. Så er det videre her til hul 10, 91 meter. Det er også en af de huller, der er blevet lavet en lille bitte smule om af sikkerhedsmæssige hensyn. Kurven er flyttet op til venstre, og så er der lavet en mandatory, man skal holde sig venstre om med dropzonen, hvis man nu skulle være uheldig at havne nede på stien eller noget. Det tror jeg ikke, der er nogen af jer, der gør. Nej, det ville i hvert fald være en katastrofe, hvis vi skulle lande dernede med en OB til følge. Thomas med et super godt kast. Thomas vælger anhejsten rundt om det store træ, hvor I vil se mange af os andre hejsten. Ja. Men han får ramt den super godt der. Christian laver hejseren. Og kommer også bare op til kurven. Vanvittig god kast. Og i forhold til anden runde i hvert fald, så både Thomas og Christian kan jo kun være svært tilfreds med deres placering nu. Ja, vi var ikke gode i i anden runde. Hjalte også bare. Altså, jeg er helt målløs over, at de bare kastede dem op til kurven. Ja. Jeg har ikke præsteret ret godt på det hul her. Der ja, det var ikke nogen var ikke nogen succes denne gang. Nej. Så det var tre dårlige kast, jeg har haft på det hul. Og der må man bare sige, når man lige skal kaste efter tre andre, der lige har parkeret hullet, så er der bare et pres på, at man godt vil gøre det selv. Ja. Så er det bare frustrerende, at man ikke er i nærheden. Togge som
bliver mere og mere frustreret over, at potten lige nøjagtigt ikke er der, og det er... Jeg føler virkelig med ham. Altså, det gjorde ondt. Han har også haft rigtig mange birdie putts, men de er bare lige præcis ikke gået i. Og det samme her, hvor den lige manglede, ja, 1-2 cm, så har den været der selvfølgelig. Men nogle rigtig gode birdies, altså nærmest parkerede birdies for de tre andre, og så to lange putts for Toga og jeg. Hul 11, øhullet. Vi står rigtig højt, og så kaster ned på en stor ø. Men i dag, hvor det ikke blæser, så gør det noget nemmere at ramme øen. Så ned på øen selvfølgelig, og så tæt på kurven, så man ikke har et pot ud mod OB, som er lige bag ved kurven. Man kan se flagene nede bag ved kurven, de bevæger sig faktisk ikke engang. Og det tror jeg aldrig nogensinde, jeg har oplevet før. Det er så mærkeligt. Thomas med et super godt kast inden for 10. Christian med sin nye slammer udover. Rammer lige nogle af grenene. Men kommer faktisk en bounce alligevel. Hjalte med en høj hejser. Det bare gælder om at komme op over træerne, som ikke bliver taget der, og bliver... Kommer også lige nok det indenfor der. Ja. Og jeg kører også den høje hejser. Og tænker faktisk, at den er rigtig fin. Men ruller lige ud mod OB. Det var lidt overrasket over. Den rullede sådan næsten tilbage. Tog lidt højere også, ja. Men det er jo den sikre linje, kan man sige. Så er der ikke nogen træer af vejen. Nej, lige præcis. Og det er også derfor, vi gør det. For igen at kaste udenom forhindringerne. Et super godt pot her, Christian. Rigtig godt, ja. 12-14 meter eller sådan noget lignende. Og den tager vi lige en gang til. Ah, det er også fortjent. Der er mange. Altså, jeg kan afsløre, at jeg tror, vi er næsten oppe på dobbelt så mange... To eller tre gange så mange replays i den her video i forhold til runde 2. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Men runde 2 var godt nok heller ikke så imponerende. Og Hjalte med nogenlunde samme afstand som Christian. Og det er gå ned i kurven og op i toppen og det hele, men er bare uheldigt. Thomas lidt for højt. Ja, der ser man, hvorfor man gerne vil tæt på kurven, ja. Så man ikke får det der pot ud mod. Der var den. Ja. Der var birdien der for Toge. Det var godt. Ja. Og min disk, den var halvt inde. Så halvdelen af disken var inde, så ja. Det var meget, meget lækkert. Og Thomas er med en retur. Virkelig ærgerlig bogey. Ja. Men risikoen. Så er det. Hul nummer 12, der spiller jeg op til... ja, kurven står i A-positionen stadigvæk. De flytter nu vist aldrig ud ud i B-positionen derude. Men de kaster ind, sådan ind i en skråning, sådan i anførselstegn, men som er dækket af træer. Og... ja, det gælder jo sådan set bare om at få kurven til at blive liggende derop. Der kan man se kurven op bag det store, enlige træ der. Så Christian er nået til højre for kurven. Og min dem, jeg vil godt have den til at turn, det gør den så absolut ikke. Men jeg ligger sådan 10-11 meter for kurven, ja. Lidt nede. Det var cirka der, hvor Christian lå i anden runde og, ja. Og satte sin birdie fra, så det var ikke nødvendigvis... Så det burde være nemt nok, mener du? Det er muligt. Det er bare, du ved. Ja. Toge, nogenlunde samme afstand som mig, lidt nede for kurven. Egentlig rigtig fint, lige uden for cirklen. Hjalte en lille smule lav måske i forhold til, hvad han gerne ville. Sådan lige... Ja, risikoen her er, at du banker ind i de der sædepladser, Hjalte lige ramte den i. Og hvis du er rigtig uheldig, så ruller du faktisk ned i et hazardområde, som er nede foran. Sådan en grusområde. Ja, petankbane. Petankbane kan man også kalde det. Hjalte her med et rigtig godt bud imellem de store grene der. Christian har et kig til kurven.
men får ikke lige givet den højde nok. Det er ikke en sjov kurve at putte på, fordi hvis du misser, så er der stor risiko for, at du ruller ned. Ja. Og her har jeg sådan 10-11 stykker. Og har puttet godt, så tror på den. Men rammer kurvekanten. Og der får vi den der rollaway, som du netop snakkede om. Ja. Det er jo nærmest noget af det værste af verden. Men små 20 meter, og jeg tænker, jeg har puttet godt, så den skal da have et forsøg. Nu har det gået så godt indtil nu. Rammer kurvekanten. Og så det gode er, at jeg ikke skal bruge nogen kræfter, fordi den kommer ned til mig igen. Så det er jo dejligt. Ja. Det er. Hvis det er frustrerende første gang, så er det rigtig, rigtig ærgerligt anden gang. Og der tager jeg konsekvensen og lægger den op. Jeg lå egentlig bedre til det her pot, men lagde den op alligevel. Og selv lægge op er jo svært. Det er jo aldrig givet, at man bliver der, selvom man lægger den op. Så er jeg egentlig meget glad for, at den trods alt blev der. Men meget, meget frustrerende øjeblik, må jeg sige. Thomas satte et rigtig, rigtig flot birdie pot der, så jeg taber 3 kast på det her hul, som er virkelig sløjt. Og igen viser det, hvor stejl skråningen egentlig er bagved, at Hjalte har lidt svært ved at finde fodfæste. Ja, hvis man ser Hjaltes position med kroppen, så er den altså helt vanvittig skrå der, ja. Da han potter det sidste pot. Hul 13, et forholdsvis kort hul, selvom det egentlig er 87 meter, men det går så meget nedad, så jeg tror alle sammen kaster potter. Og det er sådan forholdsvis roligt, fordi det går så meget nedad. Men ud over stien, lige ud af busken, og så er der det ene træ, man lige skal komme udenom. Det må være Thomas, der starter her. Ja. Rigtig fin pot lige omkring cirklen. 8-9 måske. Jeg tror faktisk, det er Christian. Nej, det var Thomas, der lavede bedre. Ja, der kommer, ja. Christian, kan jeg se. Ja. Og Christian med en orbit slammer. Ja. Som desværre tager træet. Får et godt rull, må man sige. Ja. Lad os se, om der kommer en frem der i skyggen. Toge. Det er nok en bæv, han får kastet her. Og heller ikke lige langt nok. En 10-12 meter ude måske. Og det går lidt nedad. Ja. Mod kurven der, så man har det der. Endnu en gang står kurven på en skråning. Ja. Så det er et af de her pots, okay. Man rigtig gerne vil tæt på. Og det her, det var Hjalte. Ja. Lidt bedre placering end i anden runde. Og jeg får sluppet den rigtig fint. Og lander også lige omkring de der 10. Ja. Faktisk lidt overraskende, at vi er 4, der er kort af kurven, fordi det er faktisk det, man helst ikke vil, fordi man vil ikke have det her pot ned ad bakke. Men lad os se, hvordan det går. Og der kan man se det igen, man bare et forfærdeligt rull væk. Ja. Og der er OB ude på stien, så... Der er OB på stien, så hvad er en halvanden meter fra OB faktisk? Ja. Så tror jeg for slet ikke givet den nok der. Christian med et super godt bud, og heldigvis bliver den liggende. Efter mine 3 pots deroppe, der er jeg ikke meget for det, men er nødt til at gå efter den. Og heldigvis så bliver den der, selvom jeg ikke rammer. Og vores mand i marken er ikke tilfreds. Nej, det skulle han heller ikke være. Thomas med endnu en birdie. Der begynder han at lukke blod, fornemmer man. Hans spil ændrer sig, og... Det begynder at køre. Hjalte får den lige smidt i. Så får også en rigtig fin birdie her. To går lige sådan 5 meter op ad bakke. Som bare skal sidde der. Det gør den også. Men her i Aalborg, der er der rigtig, rigtig mange kurvene, der står på skråninger. Og jeg synes, i anden runde var der ikke så mange rollerways, men det har der godt nok været i den her. Hul 14 her. Par 4 hul. 207 meter. Det er en god lang sag. I kaster igen fra OB. Og skal helst havne over på fairwayen. Så den et lille stykke efter dropzonen er ligesom jeres sweet spot til at kaste videre.
Ja, vi tager faktisk, eller nogle af os i hvert fald, tager en fairway driver for at spille den lidt mere sikkert. For at se, om vi bare kan lande inbounds over. Fordi så kan vi kaste midrange videre derned. Ja. Og Thomas er med et helt, helt, helt perfekt drive. Det er et super godt driver at ligge der forholdsvis midt på. Og i alt det, han smadrer den bare derned. Ja. Formentlig med en fairway driver også, men man kaster vel 120-30 meter. Toke. For lige... Ja, nej, sådan lidt for meget. Men den bliver lige skubbet ud til sidst. Så den ligger faktisk også på fairway. Rigtig fint. Og det skal du så også bare gøre? Det skal jeg også bare gøre. I runde 2, hvis man har taget den, der ser man, at jeg kaster OB. Så jeg tager en disc, der er lidt mere understabil den her gang, og får sluppet den helt perfekt og ligger helt midt på fairway. Textbook. Christian også her med en fairway driver, tror jeg. Lidt høj. Og helt bestemt ikke meningen. Men har den længden til at komme rundt om busken? Ja. Det havde den. Det havde den, da den kom rundt om busken. Og ikke OB, så faktisk et rigtig fint kast. Og man ligger godt til at angribe kurven dernede fra. Og det er altså rasende flot, det der, Tove. Det er et super flot kast. Det er virkelig svært at få den til kurven derfra og holde anhejserlinjen, fordi det går ned ad bakke også. Og jeg får slet ikke givet den anhejs nok. Så jeg rører ind i kanten af skoven. Ja. Se om de andre kan gøre det lidt bedre. Thomas med hans slitte midrange her. Den gule, som han bruger på mange af de her huller. Flot kast. Lidt lang, men et super flot kast. Er det sådan på det her tidspunkt i runden med 4-5 huller tilbage? Er man begyndt at kigge på scores her? Ja. Jeg kiggede på scores, efter jeg fik den der femmer på hul 12. Hul 12. Fordi der skulle jeg se, om jeg bare skulle tage hjem, eller om det gav mening at fortsætte. Der var jeg meget nedtrykt, det må jeg ærligt indrømme, efter at have tabt 3 kast til Thomas og 2 kast til de andre. Men her, jeg har stadig en lille føring, som jeg husker det, men kan fornemme, at de andre begynder også at tage sig sammen nu. Så der skal bruges nogle gode kast her til sidst for at holde den. Der var, og det så vi både fra dig og fra Hjalte her, pot, som I, sådan i anfølgelse, en plejer at sætte? Ja, i hvert fald pot, som vi i hvert fald gerne skulle sætte i de her situationer, fordi det er bare så afgørende. Toke her, er det ikke hans birdie pot? Det er for birdie, ja. Det er super godt at få en birdie her. Ja. Det er et svært hul. Selvfølgelig lidt nemmere, når der ikke er noget vind, men os andre får den ikke, så han hæver lige et kast på os alle sammen. Men ja, det begynder at snævre lidt ind. Hvad er der? Er der 4 huller tilbage? Ja, I slutter på hul 18. Ja, og det er 4 huller, hvor vi gerne skulle have en birdie. Så derfor ved jeg, at selvom jeg fører, så skal jeg præstere. Hul 15 her, den står i B, så 82 meter, lidt op ad bakke. Der vil være en del forhåndskast, og så vil der være nogle anhejser for at komme sådan godt derop af. Den er gemt lidt op i skoven, så kast op over træerne og lad den fade lidt til højre, så er man godt deroppe. Tugger har med et meget fint kast, men lidt langt. Ja, det var som om... at den ikke var understabil nok, hans disk. Den fader sådan lidt for meget ud. Et helt perfekt kast for Thomas. Hvis den ikke ramte det træ, så havde den nok været parkeret under kurven. Det spredte til venstre, så havde den været god. Ja. Hjalte op over. Man bliver lige fanget af et af de sidste trætoppe inden kurven. Jeg tager samme linje som Hjalte. Man får lige lidt mere højde. Og bliver ikke taget af den samme trækrone, så kommer op mod kurven. Christian også med en forhånd. Lidt mere direkte mod kurven, men foregår nok et grimt kig ud der. Men
Vi har alle sammen et pot, men men Christian her skal lige mellem træerne og op mod kurven. Thomas prøver at kaste den i her. Det er jeg lidt overrasket over. Fordi han egentlig godt kunne potte den, men han havde nok følelsen af, at den nye poppy der, eller bite måske, at den lige kunne snige sig i kurven. Ja, det var en bite, han brugte til, var de den bite? Ja, til de der korte indspil. Det havde givet godt replay i hvert fald. Det havde været et velfortjent replay, hvis han havde smidt den i. Flot birdie af Hjalte i øvrigt. Rigtig flot birdie. Og skiller man til scoren, så vil man se, at Hjalte rent faktisk har spillet sig op igen nu. Og lige pludselig ligger og truer både, både dig og Christian og Thomas også. Jo. Ja, det begynder at blive rigtig lige her sidst på runden. Jeg har 2 til Hjalte og 3 til Thomas og Christian. Med 3 huller tilbage. Så det begynder at blive spændende, selvom jeg havde en god føring. Ja. Hul nummer 16, 82 meter. Og det er jo sådan en, hvor man kan nærmest ikke se kurven nede fra tirsdag dag, så det gælder jo bare om at kaste den derud. Det skråner rigtig meget fra højre mod venstre, så har man lidt for meget af ens hejser, ikke hejser nok, risikerer man sådan set bare glide ned ad skråningen der. Ja, der er hazard ud over stien her, som er markeret. Så den skal man egentlig ud over, og så skal man lande omkring kurven. Perfekt, som Hjalte gør her. Ja. Jeg prøver at tage nogenlunde samme rute som Hjalte ud over. Min får ikke nær så meget højde, så den får ikke lige det sidste skib ned mod kurven. Så jeg har sådan 10-11 meter til kurven ned ad bakke. Toke. Han tager en lidt anderledes tilgang til det. Han tager en lidt mere understabil disk, som flipper op. Men resultatet bliver super godt. Thomas her. Lidt en hjemmebanerute, vil jeg kalde det. Et helt oplagt kast, hvis man har prøvet det før. Ja. Men en lav forhånd inden om de her stolper i anhejs, som så skal komme tilbage. Det er ikke en gede. Et givet valg, men et super godt resultat af Thomas, ja. Bare ligge parkeret i den her situation. Jeg har det her pot for at holde min tokastføring til Hjalte. Så der er rimelig presset for at holde den. Og Christian også med et flot pot. Lige inden for 10, tror jeg. Så starter ud med 2 birdies. Og Hjalte. 3 birdies. Ja. Skal vi have en startframe? Ja, må ikke, at Toke sætter den der 7-8 meter. Han er kommet godt i gang med birdies her på de sidste 10. Det er sgu flot. Og så burde Thomas bare kunne lægge den i her. Ja, men er du sikker? Ja, okay. Ja, det er jeg. Lykkes. Rundens, i hvert fald forløbet eneste startframe. Ja, men også fra runde 2, der tror jeg ikke, vi lavede nogen. Det tror jeg ikke, nej. Hul 17. Et langt tikast sætter dig i en god position til at kunne angribe kurven, som står lidt oppe i skoven. 190 meter, så der skal nogle gode kast til. Og hvis man kommer op på det flade stykke, så har man væsentligt bedre udgangspunkt til at nå til kurven. Og i alt det her, hvad skal man sige? Ja. Super langt og super lækkert. Og det er, jeg tror det er det længste kast, jeg nogensinde personligt har set på det hul. Ja, jeg har jo så spillet med Pauli, som var forbi den første hazard, men jeg har ikke spillet med Pauli i selve en runde til en turnering. Hashtag Pauli ting. Ja. Jeg kommer lidt kort, så jeg ligger på skråningen, og har dermed noget længere til kurven, og har ikke så godt tilløb, men det er jo ikke nok op ad, desværre. Og Thomas vælger simpelthen at gå efter mig, i stedet for kurven. Ja. Christian med en ruller her. Det er et rigtig godt valg med en ruller, for at komme... jamen, du stiller dig også godt. For at komme godt fremad også. Fordi jo længere fremad du har, jo mere hejser har du til kurven. Thomas' disk bliver ikke helt flad nok, så den hejser ind for tidligt i skoven i venstre.
min taktik her er egentlig at se, om jeg kan bare kaste den ind i skoven på en eller anden måde. Det kunne jeg så ikke. Så skoven. Den bliver slået ned. Så ja, ikke helt godt nok. Skoven sagde nej. Ja. Så ved jeg, Christian, han har nogenlunde samme teknik. Han får sendt den stadig noget højere. Men mangler også lige en meter i højden for at komme ind over de første træer, som man skal. Både pille ned og rulle baglæns. Ja. Så okay. Ja. Faktisk der er sammen, nogenlunde samme sted som Christian her. Hjalte ligger så langt fremme, så han nemt kan hejse den ind over og få den til at dumpe omkring kurven. Det var faktisk helt perfekt. Det er lige nøjagtigt enden der. Ja, og der kan man se, Hjalte, han ved godt, hvad det betyder. Han er super glad for det kast, fordi han også godt ved, at han sætter mig og også de andre under pres med et ja, 3-4 meter pot eller sådan noget, han har. Og som vi ligger der, der ser det svært ud. Se, Toge, han forsøger ikke engang. Det er umuligt, fordi det er så lavt, ja. Loftet derinde. Jeg giver den et forsøg. Og på en eller anden måde, så går den i. Ja, der var galleriet, var på det her tidspunkt begyndt at blive ret stort. Ja. Kan man høre. Og der, ja. Og der kan man kan også se på min reaktion der, at igen, et pot, jeg skal sætte for at holde Hjalte på to. Og sådan et pot, man nok sætter en ud af 100 gange. Ja. Så det var det de bedre pot i karrieren. Ja. Og igen, det var en sinus? Det var en sinus. Og Christian får lige rullet op her. Hjalte med en super nem birdie. Helt perfekt spillet hul. Kan ikke gøre det anderledes. Ej, den blev der i. Den var lige ude at kigge ud ved kanten. Både scorekort og video, du siger den i. Ja. Heldigvis. Ja. Altså, jeg har også lige stillet noget heart attack eller et eller andet. Ja. Hul 18 her, det var så finalehullet i den her runde. Og det var en lang sag, par 5, 208 meter. Det startede bare med at gå op ad bakke, og så går det lidt mere op ad bakke. Og så går det lidt mere op ad bakke, op til en triple mandatory port, hvor der er en hazard nede lige foran kurven. Og ja, lad os se, hvordan det går. Ja. Og grunden til, at jeg følte, det var så vigtigt at holde det her tokast forspring til Hjalte, det var, at han og måske en eller to andre i Danmark vil have mulighed for at kunne kaste den i for en albatros. Ja. Hvor det vil jeg ikke have mulighed for. Så derfor så tænker jeg, at det var rigtig vigtigt. Hjalte får lavet et vanvittigt perfekt kast. Ja. Jeg får også lavet et helt perfekt kast af min standard. Men Hjalte ligger vel stadig 30-40 meter foran mig. Ja. Toge spiller den lidt mere safe nede og ligger ja. Den egentlig op. Han går efter den ruten, hvor man skærer den op over skråningen, tæt på 12'ernes. Ja, det er også en fornuftig løsning for at undgå de store problemer. Thomas lægger den, hvor han vil, lige midt på bakken. Christian kaster sin Sapphire her. Virkelig imponerende, at han kan få en Sapphire til at flyve på den måde, men den har han bare fået lært at kende. Thomas er super kontrolleret op der, hvor han plejer at lægge til træning og bare har styr på det. Det er så tog over. Ja, det skal være en stor og høj anhejser. Skal vi lige se, hvor den lander inde. Super godt lander over omkring Thomas. Godt kast. Christian spurgte her, om han skulle gå efter den, eller om han skulle prøve at lægge den op. Hvor vi så lige snakker om, at det er nok mest fornuftigt at lægge den op og se, om man kan tage en nogenlunde sikker birdie. Han er jo lige med Thomas på det her tidspunkt, så de spiller egentlig om tredjepladsen. Jeg lægger den op foran porten her, for at få give mig et indspil, ja. Uden at gå efter den. Og Hjalte, han vælger at gå efter den. Det er han nødt til, når han har set, hvor jeg ligger henne. Og der. Det er jo vanvittigt. Og det her, det kunne være rart med et second cam, så man kunne se, hvor tæt den rent faktisk måske, eller måske ikke var på.
Ja, derfra hvor jeg stod, der kunne jeg ikke se kurven, så jeg har ingen idé om, hvor tæt på den har været. Men ud fra det her kast, så har den ikke været mere end en meter forbi eller sådan noget. Hvilket er virkelig imponerende. Thomas her med sit indspil. Lige lidt til venstre for kurven. Og det her, det gælder om at gå lige nøjagtigt langt nok, men heller ikke for langt, fordi kurven står op på sådan en lille vold, hvor der imellem de her to volde, og kommer til den første her, der er der det her hazardområde. Ja, lige præcis. Så jeg skal over den første vold og lægge mig over på den anden vold, men hvis jeg kommer for kort, så ligger jeg inde i hazard. Og der er helt stille. Fordi folk ved ikke, om jeg er inbounds eller ude. Men jeg er lige præcis inde, heldigvis. I alt det her for sin eagle. Ja. Og det er altså vildt at have et returpot for eagle. Altså kast forbi kurven i sit anden kast. Ja, ja, lige præcis. Det er super godt. Imponerende. Thomas her for sin birdie, må det være. Hjalte for sin birdie. Og ja, ja, der kan man lige se pælene, der parkerer hazardområdet der. Ja, lige præcis. Der er det min desk, den gule, der ligger nederst over i venstre side. Ja. Så den er lige sådan en halv meter inde. Thomas misser desværre også et parpot, lidt atypisk også desværre. Ja, lidt ærgerligt lige at slutte på den måde der. Og Christian sætter en forholdsvis nem birdie for at sikre sig sin tredje plads. Og Toge spørger, om det er okay, at han potter ud først. Ja, ja, det er det, selvfølgelig. Så, god afslutning af Toge her på de sidste 10 huller. Ja, den er i. Den er i, og det holdt hårdt. Jeg synes, det var meget spændende til sidst, og der skulle afslutte dybt med nogle gode pots og mange birdies. Men en fed duel igen, og bare fedt at være tilbage i toppen af disc golf efter skadeshelvede i halvanden års tid. Ja. Og det er jo simpelthen slutskåren, den her 27 under, det er 7 under for runden for dig, og 10 under for Hjalte. Hot round, så vidt jeg lige kan huske. Meget, meget, meget imponerende. Og det er så top 10 efter hvad hedder det, tredje runde her. Og jamen det var så simpelthen tredje og sidste afdeling fra Aalborg Open. Og tak til dig, Martin. Ja, selv tak. For at være med. Tak til alle Patreon-supporterne, og du kan selvfølgelig også støtte ved linken i beskrivelsen af den her løg der. Del og like videoen, subscribe, tryk på den der røde knap, det hjælper, alting hjælper. Og så ses vi simpelthen bare derude i det ganske danske land. Tak for den her gang. Selv tak, René. Det var hyggeligt.